Nå, her er der en video af en gut, der har lavet det her forsøg, hvor han også optager det med super slow motion. Så der kan vi se, hvordan strengen ligesom gør, om den gør, som vi har set i animationen. Så det her er det første partialtone, han er i gang med at finde. Og her kan I se den i super slow motion. Og den gør jo præcis som på animationen. Det er strengen, der bare kører op og ned. Og det går bare så stærkt, så det ser ud som... som om der er de der to bølgetop samtidig. Ikke? Så anden partialtone, nu er han lige i gang med at indstille frekvensen, så den rammer anden partialtone. Og det sker så her, ikke? Og hvordan ser det ud i super slow motion? Ja, det er jo også præcis som i animationen. Så det virker. Lad os se, om vi kan finde tredje partialtone også. Og den har han her. Jeg tror også, han har flere, men vi gider ikke se mere end tre, vel? Så det kører præcis som i animationen. Det er sgu meget sjovt, det her. Og så tænkte jeg som en lille bonus. Altså, I savner sikkert at komme i skole og se en fed gammel nar flashes sin røv ud mod publikum. Så jeg tænkte, det kan vi også levere. Det er sådan en fysiker ting. Sådan er det. Så ja, lad os... Det var det muntre indslag, om jeg så må sige. Vi ses i næste video.